Jan Lasota her fra Lasota Terapiakademi. Så starter vi igen op på vores læsende museuddannelser i Fredericia fra maj måned allerede, og lige efter sommerferien i Hvidovre og i Hobro. Så har du lyst til at tage en af Danmarks mest professionelle museuddannelser, hvor der er rigtig gode jobmuligheder bagefter, så kig ind på vores hjemmeside. Vi ses måske. Hej.